Konsumentmarkedets stolproblem. Problemerkendelse. Her er Oliver. Han er 17 år gammel, og han går efter det stilrene design. Han skal have en ny stol, fordi hans gamle giver ham ondt i ryggen. Her er Mathilde. Hun er 16 år gammel. Hun går efter det komfortable. Hun skal have en ny stol, fordi hendes nuværende stol også giver hende ondt i ryggen. Informationssøgning. Mathilde og Oliver søger på nettet efter nye stole, de godt kunne tænke sig. Vurdering af alternativer. Oliver har fundet 2 stole ud af mange, som han godt kunne tænke sig. Han tager derfor ud og prøver stolene af. Og han prøver dem grundigt, inden han overvejer, hvilke fordele og ulemper der er ved hver stol, så han kan vælge den helt rigtige stol for ham. Mathilde har også fundet 2 stole, som hun godt kunne tænke sig. Hun tager derfor også ud og prøver dem, og hun overvejer også, hvilke hun helst vil have, og hvad for en, der passer bedst til hende. Det kan godt tage lang tid, da der er forskelligt fra person til person, hvad de helst vil have. Købsbeslutning. Oliver vælger den stol, han helst vil have. Mathilde vælger den stol, hun helst vil have. Efterkøbsadfærd. Efter købet mener Oliver stadig, at den stol, han har købt, er den helt rigtige for ham. Efter købet er Mathilde stadig glad for sin nye stol. Slut!